Velkommen til en hurtig guided tur af ESG-rapporten og bæredygtighedsrapporten, man får, når man udfylder data i dashboardet på ESG 365. Først lige en kort introduktion. Det kan være team bag bæredygtighedsrapporten eller CEO. Så kommer selve bæredygtighedsrapporten, hvor der er 21 standard ESG-målepunkter, som er anbefalet af Erhvervsstyrelsen, og de har også beskrevet, hvordan man måler på det. Og det er vigtigt, at man har et troværdigt referencepunkt i forhold til, hvad det er for nogle data, man har i sin ESG-rapport. Det er lige fra scope 1 og 2, altså ens egen CO2-aftryk, til forbrug af vand, til affald og de her helt relevante punkter. Så har vi S'et på sygeforvær, arbejdsulykker, medarbejderomsætning og mange andre ting. Det, der adskiller ESG 365 fra så mange andre softwares til ESG, det er, at her har man mulighed for at oprette sin egen bæredygtighedsindsats og inspirere FN's verdensmål. I det her eksempel, der har vi etableret madordning med sund mad, mental sundhedsstrategi, sætte mål for ansættelse af flexjobber osv., men det gør, at man kan adskille sig fra sine konkurrenter ved at have sine egne bæredygtighedsmål sammen med standard ESG-mål. Så er der plads til at skrive tekst både for miljø, på social og på ledelse. Hvis man er en del af UN Global Compact, kan man sætte flueben ind i dashboardet, så kommer der automatisk de 10 principper frem og et link til ens COP-rapport. Og så kan man også adskille sig til sidst, hvis man støtter noget i lokalområdet, hvis man har en mærkningsordning, et certifikat, et FSC, hvis det er træ, en ISO eller hvad der nu ligger inden for ens bæredygtighedsindsats. Så det var en meget hurtig gennemgang af ESG365.dk. I kan finde den her rapport nederst på forsiden på ESG365.dk.